Vi skal se på en eksamen eller en reeksamensopgave fra 2011, hvor vi skal se på en beholder, der bliver flyttet ind og ud af et kølerum. Og det er sådan beholderen, der er den står i et område. Og så er vi interesseret i at se, hvordan temperaturen af beholderen ændres over tid. Temperaturen uden for området, det er den her størrelse TU. Og der er selvfølgelig prøve at indstille sig en eller anden ligevægt mellem beholderen og temperaturen udenfor. Og hvordan den temperatur ændres over tid, det er så givet ved følgende differentialligning. Vi har en konstant, der siger noget om, hvor let det er at ændre temperaturen af beholderen. Så har vi, hvor hurtigt temperaturen ændrer sig. Og det vi så mangler, det er temperaturforskellen mellem beholderen og omgivelsernes temperatur. Og det er så egentlig den formel, der er givet som udgangspunkt. Desuden får vi vide, at den her konstant er på 10.000 joule per Celsius. Og den anden konstant, den er 3,1 watt per Celsius. Og så der var lige en ting, vi manglede at sige. Og det står i opgaven. Så jeg kan prøve at svare på det første spørgsmål. Så tager jeg lige med ned her. Godt. Så spørger de til, hvad er temperaturen i beholderen efter 1 time, når den starter på 5 grader Celsius, og temperaturen i rummet, hvor den står hele tiden, det er 25 grader. Så vi har en begyndelsesbetingelse her, der siger, at T0 den er lige med 5 grader. Og vi har, at temperaturen udenfor den er lige med 25 grader. Og det skal vi så have indsat i den her differentialligning, og så se, hvad resultatet bliver. Det man vil forvente, det kan vi lige prøve at tegne op først. Vi har tiden ud af den her akse, og så har vi temperaturen op af her. Vi starter ved en værdi på 5, og så har vi omgivelsernes temperatur, der ligger herovre på 25, og det man så vil forvente, det er, at temperaturen den stille og roligt stiger og kommer tættere og tættere på de 25 grader, men den vil ikke aldrig nå den værdi, fordi lige så snart den når værdien, så stopper den med at ændre temperatur. Og det vil sige, at det går langsommere og langsommere, jo tættere vi kommer på. Men lad os prøve at få det her flyttet over i Mathematica, og så se om vi kan finde en løsning til det. Så jeg skal lige have startet Mathematica op. Det er jeg i gang med nu. Og så skal jeg indtaste differentialligningen og de betingelser, der gælder for den. Så vi har først differentialligning, der siger, at vi har en eller anden konstant. Og så tager vi den første afledte af t. Det er den anden måde at skrive d store t delt med dt. Og så er det ellers bare at fylde resten på. Sådan her, så tror jeg, jeg har fået skrevet hele differentialligningen op. Jeg har brugt dobbelt lighedstegn for at vise, at den ene side skal være lige med den anden. Og vi kan se, om det ser fornuftigt ud. Så vil jeg også gerne lige have defineret nogle af de værdier, der bliver brugt undervejs. Sådan at vi bare kan henvise til dem. Og hvad var det? Og omgivelsernes temperatur var 25 grader. Det er den sidste her. Så har jeg defineret C, K og TU. Det står fint. Færden lige output, så det ikke fylder nær så meget. Så skal vi egentlig bare til at finde en løsning på det her system. Jeg glemte egentlig lige at sige, hvad spørgsmålet egentlig gik ud på. Fordi de spørger til, hvad er temperaturen i beholderen efter 1 time? Det vil sige, når vi når 1 time herud, hvad er temperaturen herover så.
Og det skal vi så finde ud af at løse ved hjælp af det her. Og noget af det, der ikke bliver angivet i opgaven, det er, hvad tiden bliver målt i. Men jeg laver antagelsen, at tiden, og så lige det lille t, måles i sekunder. Og så antagelse. Godt. Så lad os få fat i Matematica og se, hvad vi kan få den til at gøre. Når vi bruger indesolve, så skal vi først give den en differential ligning. Det var den, jeg havde tastet ind før. Og der skal lige have sat de rigtige værdier ind. Så der bruger en erstatningsregel på values. Og så har jeg mulighed for at give den forskellige begyndelsesbetingelser, og vi ved, at temperaturen starter med at være 5 grader. Og det, der så mangler, det er at fortælle den, hvad er det for en størrelse, jeg skal løse differentiale ligningen med hensyn til. Altså, hvad er det for en funktion, jeg skal have ud? Det er funktionen, der hedder stor t. Og den skal jeg løse for værdier af lille t i området fra 0. Og så skal jeg så køre, vi kan sige, 2 timer frem. Så 2 gange antallet af sekunder per time. Og så har jeg så en løsning her. Og det, der kommer ud, det er sådan en t skal erstattes med en interpolerende funktion, der så dækker det her område. Og den kan vi jo så lige prøve at plotte. Den skulle gerne blive plottet nu. Ah, jeg mangler lige en ting. Jeg skal også lige sige, at t afhænger af en lille t. Sådan der. Så kan jeg se, at temperaturen vokser. Starter hernede på 5 grader, og så vokser den ellers opad og nærmer sig de 25 grader. Og ja, udover det, så kan vi også bede om det præcise temperatur, når vi er gået en time frem. Og den får vi så på den her måde ved at spørge, hvad er temperaturen efter 3600 sekunder, og det er så den her 18,45. Yes. Så svaret vil være noget stil med ved at løse diff-ligningen med startbetingelser. Og så at t af 0 skal være lige med 5, finder vi, at t af 3600 er lige med den her størrelse, som er temperaturen efter en time. Det vil så være en fuld besvarelse af den her opgave. Vil man gerne lave lidt ekstra, kan man eventuelt tage grafen og sætte ind. Så kan vi prøve at se, om vi kan se på den næste delopgave. Og det er så den, der står her. Den er lidt mere indviklet, men lad os prøve at se på den. Der står, at efter en time fra startsituationen sættes beholderen hurtigt ind i et kølerum, hvor temperaturen er 2 grader. Her står den i 2 timer, og så bliver den taget ud igen og bliver placeret i rummet med temperaturen på 25 grader. Og så skal vi svare på to ting. Hvad er temperaturen i beholderen 4 timer efter startsituationen? Og så skal vi visualisere, hvordan temperaturen ændrer sig. I det her forløb. Først så skal vi tegne op, hvordan temperaturen variation uden for beholderen ændres, og derefter hvordan temperaturen inde i beholderen.
Og vi kan faktisk prøve at starte med det midterste spørgsmål først. Vi kan lige prøve at skitsere forløbet her. Vi har tid ud af den her akse, og vi siger lige, at vi måler det i timer. Så har vi 1, 2, 3 og 4. Og så ved vi, at vi starter med en temperatur på 25 grader. Og så efter en time, så falder den ned til 2 grader, hvor den bliver i 2 timer, og så vokser den igen op til 25, og så bliver den ved med at være der. Og så i det her system skal vi så have tegnet ind, hvordan temperaturen ændrer sig, og vi får at vide, at vi starter her ved en 5 grader, så vil man forvente, at temperaturen starter med at stige herop. Så bliver den flyttet ind i kølerummet, og så vil temperaturen begynde at falde igen. Vi ender hernede, og så vil den også begynde at stige igen. Og det vi så egentlig skal svare på i opgaven, det er, hvad er temperaturen på det her sted. Men vi kan lige starte med at se, om vi kan lave den her funktion, der først har en værdi på 25, så går ned og har en værdi på 2, og så vokser igen til 25. Og den skal have en værdi hernede, der bliver målt i sekunder, fordi det er det, vi løser differentialligningen efter. Så det her bliver 3600, og så 7200, og så hvad var det? 108, eller 10.800. Og herover så ender vi med 14.400. Sådan der. Så det skal vi se, om vi kan få lavet en funktion. Til det kan vi bruge en funktion, der hedder piecewise i Mathematica. Så det vi egentlig vil lave, det er en funktion tu, der afhænger af lille t, som har en værdi på 25, hvis t er mindre end 1 time. Den har en værdi på 2. Hvis og så t ligger i det rigtige interval. Sådan der. Og det skal vi se, om vi kan have flyttet over i Mathematica. Og til det formål kan vi bruge den her funktion, der hedder piecewise. Så vi tager lige fat i Mathematica, og så må vi se, hvad vi kan få ud af den. Så jeg tager og gemmer funktionen i tu fnc. Og så er det ellers bare at taste ind. Piecewise, den skal først have en liste af lister, hvor de inderste lister først skal indeholde en værdi, og derefter en betingelse for, hvornår funktionen skal returnere den her værdi. Og det kan for eksempel være, at t at den værdi, der skal returneres, er 25, som skal gøres, hvis t er mindre end 3600. Og så her til sidst kan vi så skrive, hvilken værdi den skal returnere, hvis der ikke er nogen af de her betingelser, der er opfyldt. Den næste plads, det er, at den skal returnere 2, hvis t er mindre end 3 timer. Og så ender vi med en funktion, der ser sådan her ud, som egentlig svarer meget godt til det, der er her. Det er sådan, at den returnerer den første værdi, hvor den her betingelse er sand. Vi kan lige prøve at se, om vi kan plotte den. Om den så opfører sig rigtigt. Vi kan se, at den starter med 25, så falder den til 2. Og stiger igen til 25. Så det er godt nok. Yes. Det næste, vi skal have fat i, det er at prøve at bruge den her funktion som del af den differentialligning, vi arbejder med. Så vi tager fat i differentialligningen. Så giver den lige et nyt navn. Og ændrer på funktionen, der bliver brugt her. Eller værdien af omgivelsernes temperatur.
bare køre den, så den er gemt. Og derefter så skal jeg have løst differentialligningen. Og så lige med at få sat de rigtige ting ind. Sådan der. Og jeg bruger IndeSolve. Jeg indsætter differentialligningen, inklusive den begyndelsesbetingelse, jeg kender. Jeg løser med hensyn til t. Og det er intervallet fra 0 og så til 2 timer. Så må vi se, hvordan det opfører sig. Det giver igen en eller anden interpolerende funktion ud. Den gider jeg ikke lige se på. Men vi kan starte med at prøve at plotte. Først den her TU-FNT. Og så bliver jeg spurgt om, hvad er temperaturen efter 4 timer. Så vi kan lige prøve at køre fra 0 og så 4 timer frem. Og se, hvordan den funktion ser ud. Det er faktisk den, vi har plottet før. Det er fint nok. Udover det, så vil vi også gerne have vist, hvordan temperaturen ændrer sig over tid. Og der skal vi så bruge løsningen fra differentialligningen. Og det er kun den første af de værdier, der er gemt i den her, der skal bruges. Derfor bruger jeg først. Og det ser så sådan her ud. Vi kan starte med at se, at først stiger temperaturen op imod de 25 grader, og så stopper den her omkring 18-19 grader, som vi har set før. Derefter så begynder den at falde. Og det passer egentlig også nogenlunde med, at den nærmer sig temperaturen inde i kølerummet. Og så herefter så sker der noget mærkeligt. Det skal vi lige prøve at finde ud af, hvad er der gået galt. Fordi hvis man sammenligner med den tegning, vi lavede her, så mangler vi lidt ligesom det stykke, hvor funktionen går op og får en større værdi. Og et sted, der kan være problemer, det er det interval, vi plotter over. Det skal meget gerne stemme overens med det interval, man har løst differentialligningen med numerisk. Og det gør den ikke her. Så jeg prøver lige at løse den en gang til. Men hvor jeg har øget intervallet, så vi nu går 4 timer frem, i stedet for at gå 2 timer frem som før. Og så kan vi se, at nu har vi egentlig hele den her temperatursvingning, som der blev skitseret først. Og så mangler vi at gå ind og aflæse temperaturen, og så se, jamen hvad er temperaturen så lang tid efter. Og så skal vi lige have indsat en værdi på 4 timer. Det kan være sådan her. Så får jeg at vide, at temperaturen 4 timer efter vi har sat gang i det her forsøg, det er 18,04 grader. Så svaret vil være noget at sige med det her, så nu løses følgende diff-ligning. Og så har vi egentlig stort set alle de samme ting som før. Hvor TU så er givet ved den her over. Og vi finder jeg mangler lige her at give begyndelsesbetingelsen. Vi starter stadigvæk ved 5 grader. Og vi finder, at T sådan der. Så har vi en løsning på opgaven. Og vi kan egentlig gå videre. Der mangler vist én ting. De spørger efter, hvad er temperaturen i beholderen 4 timer efter startsituationen? Den har vi løst. Så tegner de samme koordinatsystem grafer for temperaturens variation uden for beholderen og inde i beholderen i løbet af alle 4 timer. Den har vi også løst. Fordi det er den graf, der er her. For at den lige bliver rigtig pæn, så lad os sætte nogle labels på akserne. Og hvad havde vi? Der er tid i sekunder ud af x-aksen. Og vi har temperatur i Celsius op ad y-aksen. Og det giver så et plot som det her. Og den kan vi så kopiere ned i vores besvarelse, og så er vi færdige med opgaven.